Alex, velkommen tilbage til vores 1.15 modded let's play her. Jeg har rykket helt ud af vores gamle hus. Det var hernede enchantment setupet var. Og her var alle vores maskiner. Og heroppe havde vi vores lille storage room til at begynde med. Men det hele det er væk nu. Og jeg er flyttet helt ind i den her base herovre, jeg er begyndt på. Jeg har arbejdet lidt på den siden sidst. Så vi kan lige tage et hurtigt kig. Og så skal vi ud på et lille eventyr i dag. Jeg har også fjernet den her farm, der var herude. Jeg har lavet noget herinde, det kan I se lige om lidt. Jeg har sat strømmen deroppe, alle fem er deroppe nu. Og herinde er jeg begyndt at designe en lille smule. Jeg har lidt kasser inden for døren og et par armor stands her. De her trapper er blevet to brede i stedet for tre, fordi at jeg skulle lave de her vægge her. Så det, jeg kunne rykke den længere over, men så skal jeg fjerne dem her, og det gider jeg ikke. Så. Og jeg har heller ikke noget deroppe endnu. Det kan godt være, at jeg bygger noget deroppe på et tidspunkt. Enchantment-rummet har jeg flyttet herover. Bare pyntet det en lille smule, men det er det samme som før. Vi bruger vores XP på bøgerne her, og så får vi en chance. Nogle af dem er underlige, nogle af dem er gode. Og så skal jeg have fundet et sted at opbevare alle mine chance, fordi for nu så fylder de bare alle de her kasser her. Den herinde har jeg ikke rigtig gjort noget ved. Jeg har pyntet det i rummet. Jeg har puttet gulv og vægge ind, og nogle af de her tror jeg skal have loftet rundt omkring. Den er lige en test, der hænger der. Fordi jeg kan ikke lide at se på faklerne på den her måde. Men jeg har pyntet en lille smule. Og hernede bagved har jeg... Jeg mangler der nogle trapper der. Okay. Hernede bagved har jeg lavet en lille gang. Der havde en lille sti her hen til vores sluse, der går ned til slimefarmen. Jeg snakker til folk på internettet. Og så har jeg... Vi hørte lige den der aktiverer. Så herinde har jeg lavet en lille kaktusfarm. Fordi jeg skal bruge kaktus for at lave det der cyan, det herovre, cyan terracotta, det skal du farve med blå og grøn sammen, det giver cyan, og så kan du så lave det der cyan terracotta. Og så har jeg flyttet den her sugarcane farm herovre. Der er nogen, der sagde, at jeg skulle bare bygge en zero tick farm. Det kunne jeg godt, men det lækker helt vildt, og jeg har faktisk ikke lyst til at lave det. Måske på et tidspunkt, men den her, den står bare og hygger, mens jeg ellers er i basen, så det er rigtig fint. Og så herinde har jeg lige gravet et lille rum ud, fordi jeg skal bruge nogle blaze rods. Jeg har ikke ret mange, tror jeg. Lad os lige prøve at gå ned og kigge. Så skal jeg lige have en blaze spawner med. Sådan. Så lige kigge, fordi jeg har ikke... Så jeg har kun 6 blaze rods. Det er ikke nok, fordi vi skal lave... Jeg vil se, om jeg kan finde et stronghold i dag, så vi kan komme til the end og nok dragen. Så vi kan lige starte med at sætte den her op. Boop, oven på den der. Og så kan vi... Jeg må hellere lukke her, faktisk. Hov, jeg har stadigvæk dem der. Det er ikke så godt. Jeg skal lige... Jeg ved ikke, de spawner nok herinde nu, men jeg skal lige lukke derind til. Faktisk. Jeg heller ikke, der ikke kan brænde. Nej, dem der, de kan godt brænde. Dem der er grimme blokke. Fordi, hvorfor ikke? Nej. Nu skal du ikke sætte ild i mit hus, din bølle. Okay, så de spawner herinde, det er godt nok, selvom der er lyst. De skal have virkelig høj... der skal være rigtig meget lys herinde, før de kan spawne. Så kan vi slukke den der, F3 og B. Så vi kan se, hvor de er henne. Spise en bøf. Og så lige vente på, at der kommer et par stykker. Fik vi nogen? Vi har allerede fået to. Vi kan tage dem her ned, så vi kan se, hvor mange vi har. Jeg ved godt, det er mørkt nu. Det er ligesom pointen i det her. Vi kan gøre sådan her, men så spawner de ikke så hurtigt. Kom så! Kom så, små blæsebu. Hej. Jeg har ikke slået Firetech fra endnu. Jeg har overvejet, om jeg skulle gøre det. Det plejer jeg at gøre, så man brænder sit hus ned med en fejl og sådan noget. Men ja, nu har vi 9. Jeg tror lige, jeg grinder lidt herinde. Så kan jeg nemlig også slukke lyset, og så går det lidt hurtigere. Så det må være nok for nu. Jeg har 41 og 9 hoveder. Så, shoot. Alt for god hakke. Når jeg er hernede den herinde, så er jeg inden for rækkevidde af mit beacon. Så, hallo? Som er dernede et eller andet sted ved slimefarmen. Så lad os lige komme af med de her ting. Vi kan slå dem her fra igen. Nej, det er ikke sådan. Sådan der. Og så lige putte de der ind i. Og bøgerne. Jeg skal have en lapis med os. Jeg kan tage et par stakker med. Sådan. Jeg bruger simpelthen så meget lapis, fordi jeg enchanter så mange bøger. Så jeg skal hele tiden huske at fylde op herover. Sådan. Og min skraldespand her. Jeg kan kun blive ved med at gemme dem der. Den der kan lige komme tilbage her i. Sådan. Så skal vi prøve at se, om vi kan finde stronghold. Og normalt så skal vi jo lave de her Eyes of Ender.
Men der er noget i den her modpack, jo, som jeg tænkte, vi kunne prøve at bruge. Der er noget, der hedder en reusable ender orb her. Den kan vi prøve at lave. Fordi jeg tror, det er sådan en, der har 1000 uses eller sådan noget. Ja. Jeg har ikke så mange ender eyes, så vi kan ikke bare bruge løs af dem. Jeg har slået rigtig mange endermænd ihjel, men det er ikke altid, vi får. Så er der også en reusable ender eye for finding strongholds her. Så der skal vi lave nogle af dem her. Vi skal i hvert fald have 8. Jeg har ikke nogen blaze rods. Det der. Det her pulver. Sådan. Så skal vi lave dem her. 7-8. Sådan. Og så lave sådan en. Hvor mange har vi så tilbage? Så er vi 15 tilbage. Okay. Så vi skal i hvert fald... Jeg ved ikke, hvor mange vi skal have med. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at lave sådan en... en waystone mere. Sådan en her. Sådan. Hvor mange har vi så tilbage? Så er vi 11 tilbage. Så må vi lave dem om. Og så håbe på, at der er en i det mindste deroppe. Ellers så må vi se, om vi ikke kan nakke en enderman mere undervejs. Så nu har vi dem her med. Og så kan vi også tage det her med. Lad os prøve at se, hvad vi har her. Har vi plads? Ja, vi har plads herinde. Vi putter de her ind i, og så de to kan vi bruge undervejs. Og så lad os prøve at se. Jeg ved ikke, hvad står der? Det er blevet night lige nu, så vi hopper lige i seng. Og så vil jeg se, om jeg ikke kan finde det der stronghold. Jeg ved ikke, om der er et her i nærheden. Jeg kunne kigge på midst, men jeg kan egentlig godt lide at lede efter. Jeg vil lige finde ud af, hvad den her den gør. Okay, hej. Men du skal ikke ødelægge min dag med din eksplosionsballade. Sådan. Så hvad har den? Den har 256 uses. Det er ret fedt, faktisk. Hvad med den her? Hallo? Den fløj herover af. Og så får jeg dem der. Hvor mange har den? Den har også 266 uses. Så havde jeg ikke behøvet at bruge de andre der. Okay, det vidste vi jo ikke. Men det ved vi så nu. Lad os prøve at se. Kan vi komme derop? Ja, okay. Og så tror jeg, den sagde, det var den her vej. Yes. Så får vi nok af dem her. Men det er også fint. Det gør ikke noget, at vi har lavet nogle af dem, fordi at vi får nok brug for dem til andre items efterhånden. Så heroppe er mit beacon, eller det er helt dernede i bunden af verden jo, men lad os se. Vi skal stadigvæk den her vej. Boink, den gik i stykker. Det gør ikke noget. Nå, det var ikke så godt et kast. Jeg tror, vi gør det her, indtil jeg finder noget, og så kommer tilbage til jer, fordi det her, det kan godt tage rigtig lang tid. Ja, se, vi skal stadigvæk den her vej. Så jeg fortsætter indtil den her, den ikke bare flyver op i luft på den her måde, og så ses vi om 2 sekunder. Okay, det ser ud som, vi er ved at være her. Hvis jeg kaster den her, så ryger den nedad. Så kan I se, den vil ned her. Så kommer den op igen. Så det ser ud som, vi skal ned her. Lad os prøve at se, om vi kan komme ned. Nu skal vi se, om vi kan komme ned til... vi skal finde de der sten. Hvad hedder de? De der bricks, stone bricks hedder de. Det er det her fortress er lavet af. Så når du kommer til dem, så ved vi, at vi er tæt på. Okay. Hvor langt ned er det? Der er et eller andet her i hvert fald. Hej. Ja, godt. Infight. Jeg holder med ham med buen. Vildt uhøflig, og jeg kan kramme ham over hovedet. Der er en mere. Er der en spawn her i nærheden? Hvor langt ned er vi? 34. Okay, så der er ikke nogen diamanter her i hvert fald. Se, hvad den her den siger. Den siger, at vi skal fortsætte nedad. Okay, hvor kommer vi ned hen? Hvor er mit hul her? Så kan vi fortsætte. Støt lige på en gruppe skeletter, så må du... Her er stenene. Kan vi komme ind på en eller anden måde her? Yes. Aha! Okay, det her rum her, det kan jeg godt huske. Er det lige hernede? Hmm.
Altså, hvem designer de her forts? Er det vildt upraktisk, den måde, de har lavet det på, ofte, synes jeg. Okay, her er en kiste i det her rum her. Den kan vi lige se, om den har noget spændende. Den går længere ned. Der er altid en trappe her. Og så er der en kiste herop. Der er ikke noget spændende, men vi kan komme af med noget skrammel. Se, den langede en endermite, jeg kom til at generere. Så, og så fik jeg dens hoved. Hvilken vej skal vi? Opad. Ja. Det kan være, det er heroppe. Et eller andet sted. Den ser her. Det er ikke altid den her, den peger hen, hvor den portal. Ikke altid, men for det meste. Så jeg prøver at følge den. Okay. Den vil stadigvæk have mig op. Op og til venstre. Hvordan kommer vi derop? Var det ikke her, vi var før? Var det ikke her, vi kom ind? Jo, det var. Og nu er den derop. Okay. Det betyder, at den er forvirret. Så jeg skal løbe rundt og lede et stykke tid. Nogle gange er det faktisk ret svært at finde. Men jeg løber rundt og leder, og ser, om jeg ikke kan finde det der rum, hvor portalen er i, så jeg kan stille min waystone. Her er et rum mere af dem her. Vi kan lige tjekke sammen, om der er noget bedre i den her kiste heroppe. Nå, vi kan komme af med de der døre. Der er ingen grund til at på dem. Ja, jeg leder videre, og så kommer jeg tilbage, når jeg har fundet noget mere interessant. Hej. Kom her. Kom, get some zombie. Okay. Her er biblioteket i hvert fald. Så kan vi lige rydde op herinde. Og få alle de her bøger med hjem, så skal jeg ikke crafte dem hele tiden. Det vil være dejligt. Hvad har vi den her? Quick shots og ikke noget interessant. Nå, jeg tager lige alle bøgerne, og så leder jeg videre. Men det var fedt nok lige at finde det her. Håber vi kan lige tjekke den. Der plejer at være en... Okay, du skal gå væk. Der plejer at være en kiste mere heroppe. Hvor er den henne? Hov, hej. Så må den være hernede. Den er altid i hjørnet. Flere bøger. Okay. Jamen, hvorfor ikke? Okay, ham er arkitekten, der har lavet det her fort her. Han skal ikke have flere jobs. Prøv at se det her pjat her. Skal jeg passe på. Jeg nakkede en silverfish, og så fik jeg det her. Alex hat, tror jeg det hedder. Okay. Jeg synes godt nok, jeg har lidt længe efterhånden, men jeg har ikke fundet noget interessant endnu. Ja, så bliver det bare til cave her. Hej. Kan du finde en anden at lege med? Tak. Er der noget heroppe? Hallo? Det ser ikke sådan noget. Nogle gange, jeg ved ikke. Jeg har en gang oplevet, at det blev genereret uden det rum der. Jeg håber ikke, det er tilfældet her. Men jeg leder videre. Det lykkedes mig endelig at finde det, men I skal lige prøve at se, hvorfor det var så svært. Hov, han røg i suppen der, det var nok. Prøv at se, det har ikke nogen, måde, det forbinder ikke nogen steder hen. Det var rent tilfælde, at løbe rundt her, så kom jeg ned og kiggede, hvad er det her for noget lys? Hvad? Hvem? Kan du? Væk. Har jeg ikke en, kan jeg ikke samle den der op? Jo, her. Jeg fandt også en spawner på vej herover, så... Den var godt nok godt gemt. Dig væk. Fordi den er da bare irriterende. Silverfish hat. Silverfish spawner. Nice. Okay. Godt, så fandt vi den endelig. Hvor mange mangler der? Der mangler 10. Og jeg har masser. Okay. Jeg vil lige stille... Jeg vil lige gøre det her rum... jeg vil lige rydde lidt op i det her rum, mener jeg. Og så vil jeg stille mit waystone op. Og så vil jeg tage hjem... og gør klar, og så tror jeg lige, vi skal ind og hilse på dragen. Der er en grund til at tage alle mine gode ting med derinde, og miste mine tasker og alt sådan noget, så jeg er tilbage om lidt, når jeg lige har forberedt mig lidt her. Okay, så tror jeg, jeg er ved at være klar. Jeg har lagt min pose fremme med de gode ting i, og så tager jeg Ice of Ender, den der reusable, den er god, hvis man bliver skudt ud over ned i Void, så kan det være, at jeg kan redde mig selv på den måde. Nogle blokke, nogle stiger, jeg gider ikke tage flasker med, fordi det der Bottle of et eller andet Ender Air, eller hvad det hedder. Ender...
Ingen husker, hvad det hedder. Dragon Breath, tror jeg. Du kan ikke bruge det til ret mange ting. Hvor den anden portal, den er faktisk ikke så langt væk. Den koster kun 2 levels. Det vil sige, den er kortere væk end Worldspawn. Og hvis vi kigger her på kortet, som er den forkerte knap, så er vi her. Og lige... Åh, det kan vi ikke se nu. Jeg glemte at have waypoint. Men det er lige herover. Så der er ikke så langt. Men lad os lige hoppe derover igen. Sådan. Jeg har fjernet alt lavaen herinde. Sat min waystone portal ting op. Det gør ikke noget, min seng ikke er her, fordi jeg har gravestone mod, og jeg kan teleportere tilbage hertil. Så lad os bare prøve at se, hvordan det går. Sådan. Væk med den der stiger. Og ja, jeg tror, jeg er klar. Jeg tror ikke, der er andet at gøre, end at prøve. Og se, hvordan det sker. Okay, vi er ude midt i ingenting. Det er jo ikke så fedt. Sådan. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke siger lyde, når jeg lander. Det er lidt underligt. Det plejer jeg at gøre. Men lad os prøve at se, hvordan den her kamp her, den går. Plejer ikke at være en særlig svær kamp. Den kan godt tage lang tid, men den er ikke svær. Ho, hey, hvor er du hen? Hey, ho, hey. F3B, så kan vi se, hvorhen vi skal. Har vi nakket den der op? Det har vi ikke. Så kan man nemlig se, hvad for nogen der du har fået nakket, og hvad for nogen du ikke har nakket. Og du kan se, hvor langt dragen er nede. Eller hvor dragen er henne. Den har en stor hitbox. Så... jeg vil lige spise, den fik jeg også. Og den der. Bare ignorere dragen, indtil du har nakket alle dem her. Hvis du bevæger dig hele tiden, så er det svært for hende at ramme dig. Det er i hvert fald min erfaring. Boop. Og jeg ramte hende ikke. Okay, så skal vi op til dem deroppe. Det kan være, at vi kan... jeg ved ikke, om det her det lykkes. Det gjorde det. Sådan. Og så kan vi... falde ned. Det er godt, det er derfor, vi har mad med. Kan jeg skyde den nu? Der er det der ånde der, som jeg gider have. Hvor er hun henne? Vi skal op efter den der. Der er også en deroppe. Jeg kan nakke det nu. Ej. Sådan. Hold op. Bølledrag. Au. Hvad mig. Hvor mange mangler vi? Får hun stadigvæk liv tilbage? Det gør hun deroppe på den deroppe. Jeg tror ikke, jeg kan ændre Pearl op. Hvad? Nej, nej, nej. Hold da op. Spis. Jeg sad fast i det der ånde. Jeg skal bare lige løbe rundt, så jeg kan få noget liv tilbage. Der er inde på portalen. Kom nu. Giv mig liv tilbage. Sådan. Hvad var det for en, vi mangler? Den der op. Vi mangler i hvert fald den helt derop. Ja, den får vi ikke på den måde, tror jeg ikke. Jeg tror, vi bliver nødt til at bruge stiger. Jeg skal godt lige gøre det i et hjørne her, sådan, så hun ikke... Så har mindre chance for at skubbe dig ned. En høj søjle, det her. Næsten en hel stak. Okay, så skal vi skyde på den der, mens vi er heroppe. Okay, var det det? Du skal smutte, pomfrit. No, no. Sådan. Prøv at lade være med at panikke. Okay, hvor er han? Han hele hun er. Hun har mistet det liv, som I kan se på hendes bar deroppe. Sådan. Så skal vi bare hen til et eller andet. Lad være med at kigge på alle de her Ender Johnnies herinde. Kom nu. Herned. Se, hun nedlægger min stige af din. Destruktiv bølle. Jeg ønsker, de fiksede hendes AI. Fordi hun har ingen interesse i dig. Hun flyver bare rundt sådan... hvad laver hun der? Hvorfor skal hun være der? Hun angriber ikke dig rigtigt. Hun kaster de der bolde efter dig en gang imellem. Men det er også det. Ellers så flyver hun bare rundt på mod at få, og så skal du vente på, at hun gider at tage sig sammen til at komme ned.
gør de noget ved, ved Nether heldigvis. Så det kan være, at de også på et tidspunkt fikser hende her. Lander hun? Ja tak. Au. Åh, det er højt, jeg beklager. Lykkes det? Jeg prøvede at kaste en enderpearl, men det lykkedes åbenbart ikke. Du godeste, det var tæt på. Gå nu væk, der er ikke nogen, der kan lide dig. Du skal også se at få luftet ud i den her dimension. Prøv lige at se. Det hele er snavset og beskidt og støvet og sort og... Kan man skyde dem der? Det kan man vist ikke. Au. Der rammer mig. Åh, jeg kom til at kigge på en af de her tumper. Stå lige stille, så går det hurtigt væk. Sådan. Okay, hvor er hun henne? Derop. Jeg lige repareret min bue. Jeg har næsten slidt den helt op. Jeg fik hans hoved. Kommer du herned i dag, eller hvad? Du skal bare flyve rundt derop og lave ingenting. Kom nu ned med dig. Ender med at skyde mig selv ihjel her. Jeg ser det lige før. Flygt. Kom nu. Ej, jeg er virkelig så dårligt at ramme hende. Hvad er det her for en kamp? Kom nu af herned! Det kan være, jeg bare skal vente herovre. Kom så. Se, hvad hun gør. Hvis hun gør noget som helst. Ud af det der. Det gør faktisk simpelthen meget skade, når du står i det. Sikkert skud. På så lang afstand. Kan vi ikke få det her overstået, ven? Bøf! Nak hendes ben. Tak. Aha, hov. Okay, endelig. Kan jeg samle? Ja, se. Nice. Okay, det var LXP'ene. Så næste gang skal vi nok ud og finde et par vinger, ved jeg tro. Der er drageægget deroppe. Skal vi tage det med hjem? Kan vi godt. Hvor gik det hen? Hallo? Nå, det er herovre. Okay. Så kan vi lige tage det her med hjem. Ej, det var forkert af mig. Hvor gik det nu hen? Hallo, drageæg? Det er ikke så godt. Det kan være hvor som helst nu. Hallo? Her drageæg? Det kan vist kun teleportere 12 eller 16 blokke eller sådan. Jeg kan ikke lige huske det. Men det er ikke uendeligt. Men der kan selvfølgelig være et hul hernedenunder, hvor den er teleporteret ned til. Det ved jeg ikke. Det er heller ikke vigtigt. Jeg kan ikke bruge det sådan noget, kan vi? Lad os prøve at se Dragon Egg. Hvor er det henne?
Dragon Head. Der er det der Dragon Breath. Jeg ved ikke engang... har jeg det måske? Nej, jeg ved ikke. Men jeg fik hendes hoved. Okay. Ja, ja. Nå, men nu kan vi i hvert fald komme herind i sikkerhed. Så kan vi... kan vi hoppe i portalen. Ui. Og fejre med at komme hjem igen. Det var dejligt. Okay, jeg fik ikke så mange ting. Men den her faktisk, der var et eller andet, jeg så, man kunne gøre. Ender Pearl. Nu kan jeg lave en farm, men dem her, dem kan vi faktisk farme. Hvis jeg tager Chorus Fruit og planter på Endstone i et bonsai-træ, de der, vi brugte tidligere, så kan du få dem til at vokse Ender Pearls. Det vidste jeg ikke. Det var ret cool. Men det kan vi kigge på en anden gang. Nu vil jeg stoppe for i dag. Tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide det, selvom det var dragen. Så pas rigtig godt på dig selv, dem der holder af. Og så ses vi næste gang. Hej hej.